Glyptoteket den 1. april 2019, der kører klokken 6.01, kører linje 2A mod Lerkravsbanestation. Klokken 6.01, kører linje 9A mod Glostrupstation. Klokken 6.03 kører linje 37 mod Nordhavnsstation videre Kløvermarksvej. Klokken 6.04 kører linje 1A mod Hellerupstation. Klokken 6.05 kører linje 9A mod Rafterløen. Klokken 6.08 kører linje 2A mod Tingbjerg-Gavhusvej. Klokken 6.08 kører linje 1A mod Hvidovre Hospital. Klokken 6.10 kører linje 2A mod Kastrup Station. Klokken 6.16 kører linje 37 mod Ammerværket. Klokken 6.18 kører linje 1A mod Avedøre Station. Klokken 6.19 kører linje 1A mod Klampenborg Station. Klokken 10.20 kører linje 37 mod Ammerværket videre Kløvermarksvej. Klokken 14.21 kører linje 37 mod Nordhavnsstation videre Raffinaderevej. Klokken 19.36 kører linje 9A mod Rødovre Centrum. Klokken 22.33 kører linje 9A mod Operaen Holmen. Klokken 23.18 kører linje 9A mod Vandløse Ålekistevej.